Jeg har virkelig ikke særlig mange gyserhistorier. Det er jeg ked af. Men jeg vil gerne slutte af med en sidste. Det er et folkeeventyr, og den er lidt gyselig på sin vis. Og det er også en karakter, som mange har undgået. Det er noget, man beder uhygge til. Historien, jeg kender, den binder an. Faktisk ikke så langt herfra. Den kunne binde an mange steder. Overalt, hvor der er en kilde, en å, en flod, en sø, en dam. Her vil man i gamle dage, og måske også i nye, finde åmanden. Eller Nykken, som man kender ham i Sverige. Åmanden, som jeg foretrækker at kalde ham. Det slebrige navn, synes jeg. Passer til den slebrige mand, hvis hud er næsten gået i opløsning af at have boet i åen i alt sit liv. Han er slimet og ulækker som at røre en halvrådden frø. Han stinker af det værste dyng, du kan grave op fra bunden af en å. Hans lange, slimede hår klæber sig til hans krop, og man er næsten bange for at røre ved det af frygt for, at du aldrig vil kunne slippe fri. Åmanden. Det han ønsker sig bedst i livet, det er at fange unge mennesker. Lede dem til sig først. Lede dem til sig hen til hans å eller dam eller sø. Led dem helt hen til vandkanten. Og når de rækker sig ud over vandets kant, for at nyde søens skønhed og det stille vand, så just ud af vandet, der kommer hans arme og fanger en omkring hovedet, og tager fat, så neglene borer sig ind, så din hud den revner, og blodet det pibler frem. Og så vil han trække og flænse i dig, og trække dig med under havets, under åens, under søens overflade, hvor du vil tjene i hans rige til evig tid, eller drukne. Åmanden er en led satan. Historien om åmanden er også en historie om en musikant. Der var engang en musikant. Dem har vi haft mange af. Men lige ham her, han var ekstraordinær. Han var faktisk den bedste musikant i hele Sverige. Ja, hvis man spurgte ham selv, var han nok den bedste musikant i hele Norden. Der fandtes ikke den fest, som han ikke kunne spille op med hans violin. Der fandtes ikke den ungpige, han kunne få til at rødme, når han slog på strengene. Der fandtes ikke den madame og mand, han kunne få til at danse ned ad gulvet og fryde sig over hans musik. Men som det nu sker, når der hørte denne spillemand, denne musikant, en aften efter en særlig god forestilling, han havde givet, en særlig god opvisning, han havde givet i en kro, der hørte han nogle mænd, der sagde, ja, det var skam udmærket. Men det slår nu ikke Ålandens musikant. Det må man sige. Han er dygtig, men nej. Spillemanden hørte det her. Okay. Skulle det være en, der er bedre end mig? Det tror jeg næppe. Så han gik ned og snakkede med de her to mænd, der sad i krogen og mukkede over deres øl. Og han fik at vide, at hvis han tog til Åland,
der ville han møde en musikant, der kunne spille langt mere djævelsk på violinen, end han kunne. Og en spillemand, der ved sig sikker på, at han er den bedste, og der var kun et at gøre. Han måtte rejse til Åland og møde den her mandsling, der skulle kunne spille mere djævelsk end ham. Og så måtte han finde ud af, hvorfor. Og så ville han lære det at blive endnu bedre end den her Ålands musikant. Så spillemanden han drog afsted, og han kom til Åland. Og han tjente godt, både til vejen og til dagen, og til ophold, og til maden, og til vinen, og til hvad han nu ellers havde brug for på sin rejse. Og han kom til Åland, og han kom til en landsby, hvor han havde hørt, at den her djævelske musikant skulle være at finde. Alle roste ham. Men ellers lod det ikke til, at de havde så meget godt at sige om ham. Men vores spillemand, han var jo rejst så langt. Han ville finde frem til den her djævelske musikant. Og han kom til en landsby, hvor den her djævelske musikant skulle holde til i nærheden. Og her, der blev han da hurtigt hyret til at spille til et bryllup. Og det var om ikke så lang tid endda. Og han spillede lidt på roen om aftenen og hørte noget mere om den her person, som spillede så smukt og så saligt og djævelsk. Og han fandt ud af, at det var en, der blev omtalt som Åmanden. Okay. Nå, spændende. Hvor bor den her Åmand? Og folk var jo ikke meget for at fortælle ham om det, men til sidst der fik han da luret ud, at han skulle rejse i vestlig retning, følge vejen, indtil han kom til en bæk. Den bæk skulle han følge mod øst. For enden af bækken ville han komme til en dam, og midt i dammen ved aftenstund, ved skumringstime, der vil Åmanden sidde på en sten, midt ude i denne dam, og spille noget så djævelsk på hans violin. Musikanten, vores spillemand, tænkte han havde rig tid, inden der var bryllup. Det var først i morgen aften. Så i aften, der vil han ud og finde Åmanden. Og lære at gøre, hvad Åmanden gør. Siden han alle talte om, hvor godt han spillede. Så spillemanden drog afsted. Han vandrede ud af stien. Han kom til bækken. Han gik mod øst, og ganske rigtigt fik han listet sig frem til en dam, hvor der var en mægtig sten i midten. Og på stenen der sad Åmanden. Og Åmanden sad der ganske nøgen, fri, frejdig og spillende på hans violin. Og hvilke toner! Musikanten kunne sagtens spille de toner, men den lyd, der kom frem, det kunne da kun være på grund af den violin, som Åmanden han spillede på. Det er det skønne instrument, der kunne frembringe en så underfundig og skøn tone, så skøn musik. Selv den dårligste violinist ville kunne erobre verden med den violin. Wow. Han måtte eje den violin. Det kunne ikke passe andet. Han lyttede måske i en halv time, måske en time. Han vidste ikke, hvor lang tid det var, han lyttede til Åmanden, der spillede. Han forsvandt i musikken. Men til sidst, der rejste han sig fra sit skjul og råbte Åmanden an. Åmand! Hvorefter Åmanden hoppede ned i sin dam og forsvandt. Musikanten gik hen til dammens bred. Og ud af vandet, ud af dammen, der trådte Åmanden med hans gyldne violin. Så smukt et instrument, så perfekt udformet var Åmandens violin.
at musikanten nærmest tabte mælet. Musikanten sagde til åmanden: kære åmand, jeg har aldrig hørt en spille så smukt, og jeg må sige, at det er godt nok et nobelt instrument, som du bærer. Kan det være, at jeg kan købe det af dig? Jeg har masser af penge. Bare sig din pris. Åmanden kiggede på musikanten, vurderede ham, målte ham fra top til tå. Kiggede på hans fingre, hans egen violin. Kiggede ham i øjnene. Duftede til musikanten. Og så sagde åmanden: har du et sted, du skal spille, hvor du da gerne vil imponere med den her violin? Musikanten tænkte: ja, jeg skal faktisk spille til et bryllup her i morgen aften, lige hernede i byen. Virkelig, sagde åmanden. Spændende. Nu skal du høre, min ven. Fordi vi kan vel godt være venner. Hvis du virkelig gerne vil have min violin, så synes jeg, at du skal have den. Hvis du bare vil love mig, at du spiller på den og behandler den godt. Og sørg for, at den lyd vil nå ud til så mange mennesker som muligt, så de også kan nyde violinens toner. Vil du love mig det? Ja, selvfølgelig vil jeg love dig det. Det er jo det mindste, jeg kan gøre. Og således så gjort. Åmanden gav hans violin til musikanten. Og musikanten drog tilbage til byen, til hans roværelse. Og om aftenen, om morgenen og formiddagen og middagen, der sad han og plejede, og instrumentet gjorde det rent for åmandens slimede fingeraftryk. Og han øvede sig på den med bare de mest jævne toner, og selv bare ved dem kom den mest vidunderlige musik. Han ville blive verdenskendt, når han spillede til brylluppet i aften. Det var sikkert og vist. Og da det blev aften, og brylluppet skulle stå, der spillede musikanten på åmands violin. Og hvilken fryd, hvilken glæde det spredte til dans efter dans. Alle dansede med. Ja, med undtagelse af den gamle gubbe, der sad over i hjørnet, der havde så dårlige ben, han knap kunne gå, så han var nødt til at bruge sin krykke. Ja, han sad bare og snittede en træstump og mukkede over, at han ikke kunne danse med alle de kønne unge damer. Men han undrede sig også. Der var noget mærkeligt ved den violin. Og som om folk de dansede vildere og vildere hver et eneste sang, der blev spillet. Og ham der musikanten, som han lurede numrene af, så der var noget djævelsk over ham. Så den gamle gubbe, han sad og mukkede og snittede med hans gamle sløve dolk. Og så skete der noget. Musikanten med hans djævelske musik begyndte at danse ud af det store telt. Han dansede, mens han spillede, og bag sig, der kom hele brylluppet. De dansede med. De dansede hude og hejede, og mens musikanten gik forrest og spillede på den gyldne violin. Og alt lod til at være glæde og lykke. Men den gamle mand, han undrede sig. Hvad var nu det for noget? Sådan gjorde man altså ikke i Åland. Så han tog sin krykke, og så skulle han da nok lige humpe efter og se, hvad det gik ud på. Det var da sikkert og vist. Og han fulgte musikanten og alle bryllupsgæsterne, som de dansede ud af byen. Og det gik hurtigere og hurtigere, man nærmest løb og dansede, mens man
hyrede efter musikanten, der hoppede afsted på lette skridt med violinen på skulder og med tonerne, der strømmede ud. Og den gamle gubbe så, at de gik ud af byen af den vej. Den der vej, der kom til en bæk, og hvis man fulgte bækken mod vest, så kom man til Åmandens dam. Åmand der, men nok vidste, man skulle holde sig fra, og hans djævelske musik, som han lokkede folk til med. Nej, havde musikanten fået fat i Åmandens violin. Ja, så vidste den gamle gubbe nu jo nok, hvad der ville hænde med hver en af bryllupsgæsterne. Hvis de nåede ud til Åmandens dam, og Åmanden han ville tage dem en efter en. Tag fat i deres hoved og krasse og flænse og flå dem. Hele vejen ned i det mørke vand, hvor de ville tjene ham for evigt eller drukne. Han måtte standse det, så den gamle gubbe, han bevægede sig hurtigere på sin krykke og sin dårlige ben. Det gjorde ondt. Men han måtte afsted. Det galt liv eller død. Det her bryllup kunne hurtigt blive en ulykkelig tragedie. Og de dansede, og de hudede hurtigere, og den gamle gubbe, han nærmest løb med sin krykke og sin dårlige ben, der føltes som om, at flere djævle stak knive i låret på ham. Han kunne snart ikke mere, men han formåede at komme op på siden af musikanten, og lige inden musikanten skulle til at tage et djævels hop mere, der ville lede hele festen ind langs bækken og over til dammen, hvor Åmanden var. Der formåede den gamle gubbe med sin sløvekniv at skære strengene over på violinen. Og der døde musikken. Og alle stansede. Og alle kiggede over på musikanten og den gamle gubbe og så sig omkring. Og de så dammen. Ikke langt derfra. De så bækken. De vidste, hvor de var. De forstod, hvad den spillemand snart havde gjort ved dem. Der skete det, at alle viste deres had mod musikanten, der næsten havde ledt dem i den rette, i en visse død. De tog ham. De knækkede hans fingre, brækkede hans arme, slog ham og rev hans hår af hans hoved, og slog og sparkede ham, hvorefter de stærkeste mænd løftede ham op og kølede ham ud i dammen, hvor Åmanden tog imod deres offer og flænsede og flåede i musikantens hoved og slæbte ham dybt ned under dammens overflade, hvor musikanten var dømt til evig tid at tjene Åmanden eller drukne i hans slimede, mørke vand. Og